Mit navn er Donna Ejerslev, og jeg bor her i Generalinehuset, som ligger lige tæt på Valdemar Slot her på Tåsinge, og med Guds skønne natur lige uden for døren, skov og strand. Og her tilbyder jeg holistisk terapi for krop og sjæl her i klinikken. Jeg tilbyder workshops, og jeg har bæredygtig bed and breakfast. Du kan også kombinere det sådan, at du kommer her og overnatter og får sessioner i klinikken. Jeg er medlem af Citaslev, og et af deres kriterier, det er kvalitet frem for kvantitet, hvilket jeg fuldt kan gå ind for. For et af mine store kriterier for mig selv, det er at skabe et rum for dig, der kommer her, af nærvær og kærlighed, fordi kærlighed er den allerstørste healer. Og du skal vide, at jeg vil altid bestræbe mig på at møde dig lige der, hvor du er i dit liv, og at du altid kan ringe til mig, og vi finder en løsning for dig, det du måtte have brug for. Og det, at du tager ansvar for dig og får det bedre, gør en forskel, og det vil komme til at påvirke dem omkring dig. Mit motto er nemlig, when you heal yourself, you heal the world. Thank you.